Dag 3 er lige med. 3 bedste fedtested i fucking Athen. Lige med ost og jarl. Er lige med. Muffekat. I dag der har mig og Ost en secret surprise. Vi starter med stranden lige om lidt, og nu skal vi have noget mad. Hvorfor var du heldig i går? Ja. Han fik noget på den dumme. Ja. Bare sikkert shorts. Men det var på Stemklub. Oj. Det dufter sind. Det er noget med min regnrøv. Er du tilfreds? Ja, meget. Nå drenge, vi skal spise noget morgenmad nu, og så når vi har gjort det, så skal vi ud og spille paintball. Ja, det har han jo lige gjort. Det er jeg kommet til at ligge, så vi ses ude ved stranden. Prøv at se. Lille opdatering på stranden. De er kæmpe uvenner. Der lå en herovre med mega små katter. Hvor skal de hen? Vi skal ned og lege paddleboard. Oh my god. Hvad, skal vi sætte os deroppe, eller? Så er drengene skal få et break efter stranden. Venter på deres melon-iste. På hyggestedet. Det er en cola light til bedste. Hvad så drenge, hvor skal vi hen nu? Vi skal ud og fucking hygge. Meget det der. Meget drengerøv. Bare skyde ost lige i baghovedet. Vi skal ud og skyde ost baby i baghovedet. Snagebønch. Snagebønch. Så er drengene skulle ankomme til paintballhallen her. Det er så udendørs, så. Ja, de er aftalt. Vi går efter korsbåndet. Ja, de gør ikke ikke. Så er vi sgu fucking klar til paintball. Ingen beskyttelse. Ja, vi Instruktøren, han er pisse stiv. Så er der halvvejs opdatering i første sæt, eller der står 2-2 i første sæt her lige nu. Det er afgørende. Vi får en 2-0. Blå og så kommer grøn tilbage nu 2-2. Det er ikke godt. Og Jeppes arm er dødt. Altså, kan vi lige få den? Kan vi lige få den? Det er ikke for børn, det her ude. Det sgu ikke. Nej, vi grøn, vi regner stærkt med at tage første sæt. Det gør vi. Mange sæt er det, vi spiller til? 3 sæt. Bedste 3. Så hvis vi vinder næste, så... Get ready! 3, 2, 1, go! Ej, men det var spillet det der bum. Så er der en dreng over. Altså, var der synes ikke nogen? Hvad så var opdateringen? Selvfølgelig fører kongens hold. Må vi se ærmerne inden under ærmerne og armene? Vi er i gang med andet kamp i tredje sæt. Og jeg er lige blevet ramt her. Har fået noget på røven og her. Og vi kan vinde 3-0 her. Muffe. Hvad så, Roy? Er du blevet ramt nogle slemme steder? Jeg ligger jo en ond en i første. I løgne, han er blevet ramt i løgne. På røven. Altså op. Her har vi vinderholdet, de andre de fik så meget diller i paintball. Er vi overhovedet blevet ramt, eller hvad? Jeg så her. Er vi overhovedet blevet ramt? Det var den Jeppe, hvor han tog Rot her, hele shortsen igennem. tæt på, at det er sådan... Begge mine ben her, fuldstændig smadret. Hele min arm. Der er nogle gange, hvor jeg vinder, hvor at man er... Og bare bolde ud over alt på kroppen. Og Bebse, hvor har du ødelagt den? Din trøje helt rundbarberet benene. Benene her. Men ved du hvad? 3-0 sejr! Fucking taber. Cheese. Jamen, vi skal lige have lyset på. Frø for helvede. Der er en, der er blevet plukket et par gange. Nej, hvor er han ringe. Og så er Diller også kommet. Du ved godt, at vi har lavet en YouTube-video. Vi har lavet en YouTube-video. Mens alle er folket, de er taget på Michelin-stjerner-restaurant, så er vi taget på Gorilla Chef Burgers. Hvor en burger simpelthen koster 5 euro. Og stolene, ja, det er jo ølkasser. Og det er det, vi vil. Og Muffy, hvad har du bestilt? Jeg har bestilt 5 bøffer og... Cola Zero. Hvorfor har du bestilt Cola Zero? Det er fordi næste stop efter det her, det er det 4. bedste fetested her i Athen, vi skal prøve. Og vi glæder os bare super meget.
Og Ardi. Test for ost her på en eller anden speciel burgerrestaurant. Hvad siger du, ost? Er det godt? Okay, oprigtigt. Det er den bedste burger, jeg har fået i 2 år i hvert fald. Okay, og det er lækkert? Ja. Det er sindssygt. Okay, jeg skal lige se Burger McBurgers. Hvad siger han? 4 euro for det her. Hvis de har åbent om natten. Hvad siger Burger McBurgers til der? Mr. Carl Junior. Mr. Carl. Vi har lige bestilt nogle gange mere. Holy Fuck, det er godt. Nej, det skal jeg se i morgen. Det står jeg for i morgen. Vi vil først se på det. Nej, der. Hvad hedder den her? Hvem er det? Hvem? Ejs tror ikke på Bebs, han kan løbe dernede fra. Til det gule skilt, hvor det står. Til det gule skilt dernede. Der var der så Burgers McBurgers. Nej, det er McBurgers. Det der er til ATM-skilt. 3, 2, 1, go! Jeg ser. Okay, der er hurtigt. Ned, tilbage. Og det er tilbage igen. Jo, det vil jeg så. Det er over bakke. Jeg sagde lidt. Han tager den på 19. Fuldstændig. Han tager den på 19 sindssyg. McMuffin er fuldstændig sindssyg her klokken. Vi blev smidt ud, fordi vi larmer for meget. Og nu ham der Clash of Clans, manden kommet. Hvad er klokken? Yes, velkommen klokken 2:30 mandag morgen. Natten til søndag. Og her sidder vi over med gutterne. Et fucking Athen, Grækenland igen. Vi går klar til danske dag i morgen. Når Danmark de spiller Grækenland, ikke Grønland. Vi er her med vores motherfucking vores gold daddy. Og fuck. Jeg kan på hjemmes ansvar sige, at den her drink, den er fyldt med vodka. Vi siger hertil. Og ja, det var ikke engang sjov. Og så sagde jeg, at Esser skulle lige smage på den, før han ville bunde. Og S, han sad med totalt... 0,5. Jeppe. Jeg vil have dig fra siden. Han tog armstød toppen from the block. You used to have a little, now I have a lot. Everywhere I go, people know where I came from. Nu er klokken ved at være for mange. Jeppe snakker ren lort. Og Jarli kan ikke fylde munden med flere popcorn. Han er simpelthen popcorn. Altså, uhentet. Men i det mindste så er de bundet en fucking Stella og på Ice Story. Der er fucking kongen. Fucking drenge. Jeg bliver nødt til at sætte dig på den her vinkel, så drenge du er. Jeg er kongen. Lige nu, der ligger du halvvejs plads på alles fladskærm TV. Det har jeg gjort. Du ligner makrel, og du ligner en torsk. Så det er samme dag i fødselsdag. Popcorn i hovedet. Tak for det. Godt lavet, drengen. Kold i morgen, de kan slet ikke håndtere. Gør det. Ej, du skal snart tage her bøde. Er du bundet den her, eller? Er du bundet den her, Rund? Jeg er bare stille og roligt. Nej. Skal jeg bunde den? Vi er heroppe med Rund. Nej. Okay, vi er på YouTube. Gør det for helvede. Er det ikke på YouTube? Vi zoomer ud. Jeppe Laus. Go. 1, 2, 3. Lad mig tage sig jeres Gør det. I morgen Gør det. Drik nu for helvede, Jeppe. Skål. Og dem vi ikke kender, dem skåler vi for. Hey. Du fik det ikke engang. Jeg fik det ikke på video, du bliver nødt til at prøve igen. Kristoffer, hvorfor er det du altid er? Jeg vil hjem og have noget mad! Jeg er sulten! Every friend's got heart attack. Don't help. Ej, min ankel. Kan vi få en lille update her? Yes, jeg får ikke Er du liv?
Han er i live. Det går nok. Så lader vi ham bare lidt. Har han aldrig sagt før. Det der. Så. Don't help. Altså, der er flere... Der er ikke noget, der er knappet her. Au. Hold da kæft, din næse. Okay, Jarlen her. Vi stemte om, om der var fucking mest stiv, om det var ost, eller om det var bomben. Men vi kan jo konkludere, at den største svagedrikker, selvom lige meget hvad fuck han siger. Han ligger her. What the fuck is going on? Prøv at se vejen her. Helt stille og roligt. Og så ligger der bare sådan en hjemløs mand her. Hej ost. Og hvem er din konkurrenter? Hvad vil du sige? Hvem er din konkurrenter? Det er Bike-Shop. Hvad? Fri bike-shop med Alene på 11 cykler. Nej, det må være nok. Skal der have noget? Ikke til YouTube, det er til OnlyFans. What the fuck, ja. Det er til This is insane. Just whack you. Kom nu, McBucks. Gå nu helt i. Nej. Øj, han filmer igen. Og med de kort, vi lægger ud sammen her. Det er fuldstændig vanvittigt. Han får ikke komme for at filme. Det er kun 10 eller det er der ikke. Kom nu i vandet. Kom nu i vandet. Ja. Jeg tror det kan. Jeg har lige sagt det til dig for helvede. Jeg var ikke Kom så ost. Hop du bare ud. Hop nu i. Hop nu i venstre. Hop nu i venstre. Hop nu i. Hop nu i. Hop nu i. Er du oppe på varmen eller hvad? Der er alligator i det der vand. Hop nu i det vand, for helvede. Det der, det er genbrugsvand, det der. Det der, det er fra toiletterne. Prøv at lukke til det. Prøv at lukke til det. Prøv at lukke til mig. Prøv at lukke til mig. Altså du... Venstre, venstre. I og så svøm rundt. Hop nu venstre. Du får penge. Hop nu venstre, det er der, du får pengene. Du får ikke nogen penge i der. Hop nu i venstre. Du får stadig ikke nogen penge. Der ligger. Jeg forstår. Kom her. Kom her. Autobahn from Berlin. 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 Autobahn Rostock. Autobahn. Germany. Ja. Autobahn. Ferry boat. Very. Boat. Danmark. Ja. Autobahn. Autobahn. Ja. Copenhagen. Lige. Nederland. No. Nej. I have No. no use. Undskyld. Jeg kan ikke det her lige. Amsterdam. What? Aalborg? Jongen, laat toch Hartum. Hartum. Ja, no, he's from Africa. Ej. Let's go. Brilliant. Brilliant. No. No. It's the old guy. He's straight on the fucking head. So, who? Guys, This is the most dangerous place. Why the Okay. fuck are you here? We just go home now. Go to taxi and leave. We're from Denmark. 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 Bro, leave. Eriksen? Ericsson. Yeah. Brilliant. We are here for the game Yeah, tomorrow. you have to be careful. Where the fuck is the old? Come on, lad. You have to. What? No, bro. Why? No, you must have messed. No, this place, man. You have to be careful, bro. Thank you. See you. Be careful. Good night, bro.